Jamen, velkommen til en ny video. Jeg er i dag ude og igen kaste med fluestangen. Og jeg har fået investeret mig i en ny stang. Og jeg synes, at jeg havde en... Jeg havde købt en A. Jensen Spook Sea Trout i en klasse 7 i 8 fods. Og den var jeg faktisk rigtig glad for. Men jeg synes, at når jeg stod ude i vandet, at den så nogle gange manglede lidt distance. Jeg synes, jeg havde svært ved at få distancen på. Og det er måske, fordi jeg ikke har fisket med en 8-fods fluestang før. Men umiddelbart, så gik jeg jo så i kast med at finde ud af, hvad skulle jeg så? Skulle jeg fortsætte med A. Jensen, skulle jeg købe mig en Spook Sea Trout bare i en 9-fods stang. Jeg gik længe og overvejede, hvad jeg skulle. Men så fik jeg kigget på Vision og blev fuld stændig forelsket i den stang, der hed Medi. Den har sådan en dejlig lyseblå fightbot, som jeg synes er helt vildt fed. Så jeg måtte ud og investere i en ny fluestang. Og det er altså bare, den er fandme fed. Den er markant anderledes end mine tidligere fluestænger. Den har en medium hurtig aktion. Men jeg skal da lige love for, at den kan lægge noget fluelin ud. Jeg ved ikke lige hvad og hvordan, men jeg synes, jeg kaster langt bedre med den her, end jeg har gjort med nogle af mine tidligere stænger, som har været hurtige stænger. Jeg synes, den er nemmere at håndtere. Jeg synes, det er nemmere at lave nogle smalle linebuer. Og jeg synes, det er nemmere at kaste. Altså, jeg synes, jeg kaster virkelig langt med den her. Jeg har parret den op med en Vision Miri line, som de jo siger skulle være designet sammen med den her stang for at fungere optimalt. Ja, indtil videre er jeg da ikke skuffet i hvert fald. Kan man sige, er jeg så færdig med at fiske med A. Jensen? Nej, altså min klasse 5, som jeg bruger til skum fluefiskeriet som jeg også bruger til tørfluer. Jamen den er her stadigvæk. Den kommer ikke til at gå nogen steder. Den fisker helt formidabelt. Det var kun fordi, at den her klasse 7 i 8 fods. Jeg synes sgu ikke rigtigt, at den... Altså,
jeg har godt nok svært ved at vende mig til den der 8-fods. Det blev til, at jeg måtte ud og finde noget nyt legetøj. Og men den kaster altså formidabelt. Det kan man altså ikke sige andet end, at den gør det fandme godt, den stang her. Jeg har også fået okay gang i min fluebinding igen. Og har fået øvet mig noget mere på at få bundet nogle lidt bedre fluer. Jeg fisker lige nu med en Craftfur baitfish, som jeg synes er mega fed at kaste med. Og jeg synes bare, at det spiller bare, når man kaster med det her. Altså, det er ubesværet at kaste med det her. Jeg kunne også godt have sat en rejeflue på, og det kan også godt være, at jeg gør det. Nu vil jeg lige se, hvordan min baitfish, de tog sig ud. Og for pokker, altså, hvor er det bare en fornøjelse at gå og kaste med det her. Det må jeg altså sige. Jeg synes heller ikke, at vinden går heller ikke, som jeg synes, de havde lovet hernede. Der var sgu nap. Det er lige med at høre efter, om der også er tordenskrald med i det der. Umiddelbart, så synes jeg, det klarer op bag ved mig. Og jeg har også taget med til tørreflue senere. Nu var jeg bare lige interesseret i at få fisket lidt med den nye. Både for at få prøvet den sammen med den her line her. Jeg kan simpelthen holde så meget line i luften med den stang her. Det er helt fantastisk. Det er virkelig lækkert. Fedt med et ordentligt hook her på første sådan rigtig tur med den nye. Man får pokker, hvor den dog bare kaster eminent, altså. Det er sgu en stang, der vinder det her. Det er det bare.
Men jeg tænker, at skulle der være noget, der hapser på herude, så, så ser I med. Nå, jeg har sgu været op og skifte til, til min Vision-stang igen. Jeg kunne simpelthen ikke forene mig med, med kastet på klasse 5, efter at have gået og kastet med, med den her stang her. Det lyder underligt, men, men det var altså sådan, det var. Og jeg tror sgu, at jeg prøver lige om lidt. Selvom at der er en, en synke spids på, eller ikke spids, men hovedsynker, og sætte en, en skum flue på. Fordi lige før så jeg altså en, en ret stor øre lave et ordentligt spring her efter et insekt i overfladen. Og jeg skulle da egentlig godt at have i, i tale den, den øre. Og der er ikke nogen af dem, der har vist interesse for, for noget som helst af det, jeg har smidt i, i hovedet på dem indtil nu. Så jeg prøvede lige ganske kort med, med skumbil. Jeg har prøvet kort med tørflue faktisk også. Og lade den ligge og flyde i... i overfladen. Og der er ikke rigtig noget af det, hvor jeg tænker, om det, det har der været noget på. Jeg har ingen markeringer haft. Ingen nap. Ikke noget, noget som helst. Jeg har set to ører, som sagt. Svømme ret tæt forbi mig, hvor jeg fik placeret nogle, nogle synes jeg selv, gode, gode kast. Men der er ingen fisker, der har vist interesse for min, min flue. Så jeg tror, at det bliver, det bliver skumfluen lige om lidt. Og, og så må vi se, om men den stang her, den er for vild. Den er alt for vild at kaste med. Det er jo helt sindssygt. Altså. Man jo har prøvet lang tid før med sådan en medium fast. For satan, det spiller altså.
bare lækkert, det her. Det er bare lækkert. Fisk er her. Det er jeg ikke i tvivl om. Pis. Der var fucking hook. Ui. Så er I da. Der er sgu et fisk derude nu. Vi må bare se, om vi kan lægge noget derude til dem. Det var lige der omkring. Øj, hvor var den flot. Så I den derovre? Hold nu fast. Uden for min rækkevidde, tror jeg sgu. Hvor dalen er, hvor flot den er. Hvad fanden kan man så få den til at tage på? Er den virkelig kun på, på overflade ting? Ligger og cruiser herude.
hvad fanden var ikke... De reagerer i hvert fald ikke på den her. En gul flue, jeg har sat på. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg ellers skal... Ellers skal finde på. Jeg tror, det kræver et kig i... i boksen en gang. Så må vi lige... bestemme os en gang. Hvad fanden vi så gør? Fordi... Jeg har ingen tvivl om, den her, den siger dem altså ikke noget. Vi, I ser med.